Hej, her er en lille screencast, som viser, hvordan man laver en fill in the blanks, eller en fyld hullerne ud på dansk, ved hjælp af Google-dokumenter. Nu starter med at gå op i dokumenter, og vælger man opret, og så tager man en tegning, Google-tegning. Så har vi grundskabelonen til den. Så går vi over i Word. Som I kan se, så har jeg lavet en helt klassisk fill in the blanks. Og vi har en instruktion heroppe, så har vi de ord, der skal fyldes ud. Og nederst har vi så den tekst, som ordene skal sættes ind i. Det vi gør nu, det er at tage et screenshot af selve teksten. Det kan man bruge sådan et klippeværktøj til, eller hvad man nu plejer at bruge. Klipper vi det tekst ud, vi skal bruge. Og så gemmer vi klippet. Og vi kan bare kalde det udklip. Ja, tak. Så har vi gemt det her som et billede. Så går vi over i Google-dokumentet. Og så tager vi og stiger indsæt billede. Vælg billedet til upload. Og så går vi ind og finder udklippet. Sætter det ind. Sådan. Så har vi tekst på plads. Flytter vi lige herud. Lidt større. Så går vi over i Word-dokumentet igen. Og så henter selve instruktionen her. Kopierer den over i os. Der. Så har vi selve instruktionen. Det kan man altid sidde og pille lidt ved for at få det til at se lidt pænere ud, end det ser ud her. Men det her det er bare lige for at vise, hvordan man gør. Så går vi tilbage i Word-dokumentet og henter de ord, vi skal bruge. Man kan også skrive dem direkte ind. Men her tager vi bare og kopierer dem ind. Så gør vi lige kassen lidt mindre. Sådan der. Decrease. Og så kan vi lige hente increase også. Gør vi det samme. Kassen lidt mindre. Og flytter den lige herhen. Og sådan flytter man så alle ordene over. Hvis man gerne vil have det til at se en lille smule pænere ud, så kan man gøre det. Vi kan tage indsæt. Og så form. Og så en firkant for eksempel. Og så kan vi lige kapsle det hele ind i en firkant. Sådan der. Den skal lige flyttes bagerst. Sådan. Sådan man har sådan en fin kasse at have alle ordene i. Så går vi op og navngiver den. Den kan hedde fill in. Sådan der. Og nu er filen sådan set færdig. Vi skal selvfølgelig have resten af ordene flyttet over. Men som den er nu, så det er bare lige for at vise, hvordan man gør. Så går man op i del. Og der kan man så gå ind i den her, der hedder redigere. Og så vælger at sige, at alle dem med linket kan se filen. Så trykker vi igen. Så får vi en adresse heroppe. Den kopierer vi. Copy. Sådan. Og så giver vi den til eleverne. Det eleverne så gør, det er, at de åbner filen her. Nu er den lavet sådan, at de ikke kan skrive i den, for vi kan jo ikke have alle eleverne til at sidde og rode rundt med den samme. Det bliver noget rod. Men det de gør, det er, at de går herop, og så siger de opret en kopi, eller lav en kopi. OK. Så laver computeren en kopi på deres computer, og den kan de så flytte rundt med. Det vil sige, at de kan flytte dem her ind. Nu sætter vi bare lige ned. Det har intet med der, hvor de rigtig skal stå. Men så kan de så sidde og trække ordene ned på de rigtige pladser. Sådan her. Når de så er færdige med det, så kan de gå op igen. Så går de selv op i den, der hedder del. Og så går de ned i den her. Og så skriver de din e-mailadresse ind hernede. Og trykker del og gem. Så dukker deres fil op på din Google Dokumenters hjemmeside. Og så kan du sidde og kigge igennem, om de har lavet den rigtigt. De kan selvfølgelig også bare printe den ud og aflevere den, eller tage et screenshot af den og aflevere. Det er jo sådan op til dem selv. Så det er sådan, man laver lige hurtigt en fill in the blanks, hvor at man, i stedet for at man skal sidde og gøre det på papir, så kan lave den interaktiv, hvor man kan sidde og trække rundt med ordene. Hvis man som i den her skal bruge samme ord flere gange, jamen, så laver man bare en vejledning, der siger, at eleverne bare lige trykker højreklik, og så kopierer, og så indsæt,
og så har de 2 increase, de kan sætte ned i teksten hernede. Så den skal være der for eksempel, og dernede, sådan, så har de ordnet det også. Man kan selvfølgelig lave andre ting med den her også. Man kan også lave for eksempel tidslinjer. Der er et lille eksempel her, det er bare sådan et hurtigt jeg lige har lavet, men det kan jo laves på den samme måde. Altså hvis man vil lave sådan en historisk kronologisk, så har man en tidslinje her, og så kan vi begynde at trække de forskellige begivenheder ind, der hvor det ligesom skal være. Det var også en idé, man kunne lave. Man kan også lave modeller, for eksempel, hvor man har lavet en model, hvor man så skal flytte de rigtige kasser hen de rigtige steder, eller sætte pile på, eller hvad det må være. Det er sådan set kun fantasien, der sætter grænser. Men det var sådan en hurtig lille vejledning i, hvordan man laver en fill in the blanks, eller tidslinje, ved hjælp af Google Docs.